sammen, velkommen tilbage til min kanal, og velkommen til den her video. Som vi kan se på titlen, så har jeg altså i dag tænkt mig at lave en video, hvor vi kun spiser fra min fryser. Jeg har lavet 2 videoer de her før, og jeg er jo generelt en type, der godt kan finde på at fryse mange ting ned. Men nogle gange så glemmer jeg også lidt, sådan, at jeg også lige skal huske at spise dem. Så jeg føler egentlig, at det her er sådan nogle ret gode videoer for mig i hvert fald at lave, fordi jeg får ryddet ud i nogle ting. Og måske sidder du derude og er lidt ligesom mig. Så i dag tænker jeg altså, at vi skal lave noget morgenmad, frokost og aftensmad. Og måske se, om der kan være lidt mellem snacks. I dag er det simpelthen søndag, og det er sådan, at min kæreste er her. Så vi skal altså lave mad sammen. Jeg har lidt tvunget ham til at være med. Jubi! Så det var altså sådan, at i går, der kiggede vi fryseren igennem og tog en masse ting ud, vi tænkte, vi skulle lave. Og derefter var vi lige op og handle, sådan så vi havde alle tingene til de retter, vi tænkte. Jeg plejer altid at sige, at jeg ikke er super god til at lave mad. Jeg kan godt finde ud af det, hvis jeg vil, men jeg vil helt klart sige, at min kæreste er måske en lille smule bedre end mig. Så det, vi kommer til at lave i dag, er måske også lidt mere lækkert, end hvad jeg selv ville have gjort, hvis jeg lige selv skulle tænke. Men jeg tænkte også, at det er meget fedt at lige prøve noget andet, og som sagt, få ryddet ud i fryseren. Så jeg håber helt vildt meget, at I har lyst til at se med i den her video. Det ville være mega fedt, hvis I har lyst til at gå lige ned under og like den her video. Og nu skal vi også have noget morgenmad, fordi jeg er typen, der nærmest er sulten lige nu at stoppe. Er du klar til, at vi skal spise morgenmad? Det var sådan, at i går tog jeg lige noget brød op. Endte en masse to good to go, hvor jeg har skåret brødet ud og lagt det i poser. Så der er simpelthen 4 stykker her. Vi har altså en omgang kalkunbacon, som er fra fryseren. Og derfor var vi faktisk nede og købte nogle æg i går. Så tænker vi at lave noget kalkunbacon og noget røræg. Og så lave sådan en grilled cheese på panden. Det er faktisk noget, vi generelt ret meget laver. Fordi jeg synes, det smager fucking godt. Så det er altså det, jeg tænker, at vores morgenmad kommer til at bestå af. Og så er der nogen, der lige skal have en lille kop kaffe. Og det er ikke mig. Det finder mig ikke. Hvis man lavede sådan en grilled cheese, ikke? Ja. Og så du smed sådan et spejlæg ind i, der kunne sådan lige havde fået sådan der. Ind i selve den? Ja, det så ville blomme sådan, når man skar i den. Så jeg tænker, man, ja, det ved jeg ikke. Man kunne synes, sådan en spejlæg ind på det. Det kan også bare lave sådan noget. Lad os lave spejlægsting, fordi sådan der, der er også pænt, når man sådan lige skærer den igennem. Så lad os lave noget bacon først. Okay. Du. Bacon. Bare ikke den gode slags. Men det var det, der var i fryseren. Ja, sådan er det. Det er også fint. Nu skal æggene bare lige være færdige, og så er der faktisk morgenmad. Som sagt, så plejer vi faktisk tit at lave sådan grilled cheese på panden. Generelt, fordi jeg har ret meget brød i fryseren. Jeg synes bare, det smager sindssygt godt. Vi plejer bare at proppe noget ost og skinke i, og chili mayo toppen over i det. Mega lækkert i sådan nogen. Og så havde jeg lige en enkelt tomat tilbage, hvilket også generelt er noget, jeg foretrækker at proppe i. Vi har lige ændret det fra at lave røræg til at lave et spejlæg, fordi at vi også skal bruge nogle æg senere. Og jeg er altså ved at være sulten, så det glæder mig sindssygt meget til. Har du styr på maden? Ja. Nu er du bare god. Jeg har lige taget persille ud. For andet ret det pænt. Ja. Er vi færdige nu? Så kan man sådan lige sådan skal igennem. Nej. Det ser da ikke særlig flot ud. Det ser flot ud. Nå. Nej, den skal væk. Nå. Det her er altså sådan her, vores mormor kommer til at tønde ud. Super lækkert. Ja, kan du lige flytte din fod? Kan du lige lade sig, om du ikke er her? Det bliver lade sig, om du ikke er her i kort sekund. Skal man så spise et æg først? Det tænker jeg lidt. Er det bedst? Det er sådan lidt kold og kødligt.
Med lidt lækkert kalkulbacon. Ja, det er så lidt spændt på, fordi det har du ikke fået mig til at fange sådan noget her, men... Altså, det smager jo fint nok, men hvis du sådan... Hvis jeg selv 100% måtte vælge, så er jeg taget meget med det bacon. Altså, at vi skal til at bikse noget frokost sammen. Det er nemlig sådan, at vi har taget den her hakket kylling op af fryseren. Jeg kan huske, at jeg købte den, fordi den var billig, og så tror jeg, at jeg tænkte, at jeg både kunne lave nogle kyllingefrikadeller eller noget kyllinglasagne. Men jeg har faktisk i noget tid haft de her liggende, som er sådan nogle, man faktisk laver dumpling eller gyros, eller hvad det nu hedder, ud af. Fordi jeg på et tidspunkt har købt en pakke, der var ret mange i, og derfor tænker vi faktisk i dag at prøve at se, om vi kan få lavet nogle hjemmelavede dumplings med de her og det hakkede kylling, og selvfølgelig nogle forskellige sådan ingefær og noget hvidløg osv. i. Selvom vi i dag rydder min fryser, så nogle gange så finder jeg også nogle ting i mit skab, som sådan er tørvarer, som måske har ligget der lidt længe. Jeg har i hvert fald på et tidspunkt købt her rispapirs. Papir. Og der er jo sådan noget 19-21 stykker i, og når jeg har brugt sådan en her, så bruger jeg jo 2 eller 3 af dem. Og så ligger det bare inde i skabet i så lang tid. Og det er det generelt sådan med ret mange ting, at man jo køber en stor portion et eller andet. Men når man ligesom er alene, så er det nogle gange, synes jeg i hvert fald, lidt svært sådan at få det ud i det igen. Så dem tænker også, at vi skal prøve at lave noget med i dag. Vi har snakket lidt om at lave nogle former for rispapir, som kommer på panden. Jeg har en anden forestilling om, at man godt kan lave sådan nogle lidt sushi-agtige. Så vi lavede faktisk noget ris i går. Så dem skal vi også prøve os lidt frem med og se, hvad vi kan få ud af dem. Så vi igen lige får det ud i nogle ting. Men jeg tænker lige, at vi skal have lagt alt frem, som jeg tænker, vi skal få brugt til vores frokost. Er du klar til, at vi skal lave frokost? Okay. Det var et virkelig langt ja, det der. Og det var faktisk ikke engang et ja. Det var sådan... Frokost! Du har ligesom også købt en hel flaske vin. Ja, det skal vi også have. Fordi man kan ikke lave god mad, hvis ikke man har noget banger musik og et glas vin. Ja, vi kan høre musik ned i filmen. Og det er et ingefær. Det er sikkert. Og slå det der. Er det kun det? Det tror jeg. Og så panko og noget andet der også, ikke? Vi skal også have æg og mel og... Okay, så til vores dumplings bruger vi altså hakket kyllingkød, persille, forårsløg, frisk ingefær og noget hvidløg. Og jeg tænker bare, at alt det her ligesom skal blandes sammen i en skål, og så skal det altså bare formes ind i de her... Jeg skal være helt ærlig, ved jeg slet ikke, hvad det her hedder. Jeg tænker lige, vi skal prøve os lidt frem med de her. Men jeg havde nogle gulerødder i køleskabet, og så var vi ude og købe noget, hvad hedder det nu, Pak choy i går. Vi må lige se, om det skal i dem, eller i det, eller hvad vi skal bruge det til. Der er æg, peberfrugt og nogle rejer fra fryseren. Der er også soja. Og så fik vi altså også lavet noget ris i går, så jeg tænker lidt, vi får prøvet os frem, om vi kan lave sådan nogle sushi-ruller-agtige, eller et eller andet. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde dem. Nu må vi se. Nu smager godt, ruller. Vi kom ind i frem til går og prøvede at lave vores egen sådan tempurrejer med noget panko og mel. Det ville jeg nok ikke have gjort, hvis jeg var alene, så det er nok heller ikke et projekt, jeg skal lave. Jeg skal nok bare kigge på, eller lave et eller andet, fordi det kan jeg nok ikke finde ud af. Men det bliver i hvert fald lidt spændende. Jeg tænker i hvert fald bare, at vi skal starte med at få lavet det her, ikke? Det der. Det der. Det starter vi med nu. Shiny lights and purple sky, everything's so bright. Turn on
Det er anden gang i dag, at jeg får næseblod. Helt ud af det blå. Ja. Det er mærkeligt, det her. Ej, altså, jeg har fået blod på trøjen. Your phone and off your mind. Look at you so bright. Mom, she's so upset, she can me. Oh, I'll take you to the moon. Come on up, enjoy your ride. Oh, I'll take you to the moon. Just be ready to enjoy your night. Oh, baby, it's bright. Det er da ikke særlig sød, den her, faktisk. Okay, det store spørgsmål er nu, om du helst vil forme de der rispapir, eller de der dumplings? Det er lige så. Det er jo begge ting. Jeg kan det hele. Hvad skal jeg sige? Jamen, du. Skal jeg bare stå og kigge på det godt? Du kan stå så sød ud imens. Ej, jo. Så lad mig lave dumplings. Så laver jeg dumplings, og så skal jeg nok holde min kæft med det rigtige. Måske. Spisepinde. Mm-hmm. Det kan vel godt i dagens anledning. Er det ikke sådan en spisepinde, faktisk? Så er der simpelthen lavet frokost. Jeg glæder mig faktisk rimelig meget til at smage det. Gør du også det? Ja, jeg glæder mig til at puse til frokost. Og så et sygt glas, du hældte op der. Det er et voksenglas. Siger du, jeg er voksen? I take picture. You take picture? Yes, yes. Det var så lidt. Nå, vi fik lavet nogle kyllinge dumplings og de her rispapirsruller, hvor der altså kom ris, grøntsager og hjemmelavede tempurarejer. Bare sæt dig ned. Nå, okay, tak. Og så fik du lige bækset en sov sammen af alt, jeg havde i hjemmet. Den blev overraskende god, synes jeg. Ja. Det var lige, ja. Skal man være fancy at tage en dumpling op med sin spisepinde? Crunchy lapper. Mm. Det lyder meget godt. Og det er meget godt, at vi lige gav den lidt ekstra krydderi. Ja. Det var bedre end den, vi fik på restauranten i går. Ja, jeg smagte den bare til en gang. Den er faktisk rigtig god med en sovs. Det er faktisk næsten det bedste. Okay. Men hvis det bedre med mig at lave den igen, så kunne jeg ikke gøre. Nej. Jeg ved ikke, hvad der er på det. De er blevet gode. Mm. Mm. De er faktisk godt. De er blevet gode. Mm. Skål i sovs. Skål i sovs. Jeg vil sige, at det er anden gang, jeg har lavet rispapirsruller på panden. Og et tip er, at de skal helt sikkert have to rispapirsruller. Nogle af dem er gået sådan lidt i stykker, ja, de fordi de er så tyndt. Sådan, ja, de er meget skrøbelige, når der kun er en om, ikke? Ja, så de skal lige have to. Nu er så lige svære, den er. Jeg tror, det er godt. Jeg tror, man har taget den sådan. Og meget varm. Ja, meget varm. Men de skulle ligesom den her, de skulle være sådan nogle dørser. Altså nogle små. Ja. Ja, det er måske lige voldsomt, den her. Ja. Altså, de er lidt kedelige, men sådan. Jeg vil hellere spise det her, end jeg vil spise rispapirerne helt rene. Altså, det er meget vellykket. Synes jeg også. Nå, vi tænker simpelthen, at vi skal tage en aftensmad. Jeg vil sige, det er ikke fordi, vi er super sultne efter frokosten, men nu har jeg ligesom taget ting op til at lave det her. Så jeg tænker, at vi får bikset noget sammen. Det var fordi, jeg synes, du skulle være med, fordi jeg ikke rigtig helt ved, hvad vi skal lave. Vi skal lave noget fried rice. Er det, hvad det hedder? Det tænker jeg. Okay. Så vi skal starte noget kylling af. Så trævler vi det. Så putter vi noget gudesovs på, og så steger vi lige noget æg, og så skal vi lige have brugt nogle af de sidste grøntsagsting med tilbage. Der er nogle løg egentlig, kan man have tænkt på. Ja. Vi går på noget løg. Det har jeg. Vi skal have noget løg. Okay, det har jeg. Det lyder super spændende. Det smager godt. Så nemlig det her kylling op af fryseren i går. Jeg har på et tidspunkt i Lidl købt de her danske kylling overlov. Og i princippet, hvis jeg vil lave det, så tror jeg jo bare, at jeg har varmet dem og spist det. Jeg har ikke lavet noget fancy med det. Men som sagt, så tænker vi, at de skal varmes og splittes lidt fra hinanden. Hmm. Jeg er ked af, at du kalder fried rice for fancy. Nej, men det var, jeg ville jo bare have varmet det, og så ville jeg spise ja, det. Ja,
Det er det fedt, det der hedder, altså. Nej, det er også fint. Så det er jo bare en anden måde at bruge sådan nogle her lov. Ja. End, altså. Der er altid bedre smag sådan noget med noget lidt knogler på og sådan noget. Sådan noget, det er bare sådan kyllingebryst. Jamen det vil jeg jo bare købe. Hvis jeg skulle lave sådan noget, som du siger, så ville jeg bare købe kyllingebryst. Kan du også godt, men der er bare meget mere smag i det, når det er sådan noget, hvor der stadig er knogler på og sådan noget. Nej. Det er jo sådan, at min fryser egentlig er delt op, at jeg har sådan brød generelt i den første, så er der grøntsager i den anden, og så plejer der faktisk at være sådan mest kød hernede, men fordi vi har brugt, hvad kan man sige, to af sådan de store pakker kød i dag, så er der også lige nogle andre ting i, fordi jeg har meget brød. Så lad os lige åbne her. Der er champignoner og salte broccoli. Ja. For eksempel med de her porre, så har jeg jo købt sådan en, hvor der er tre i, og så har jeg kun brugt en. Og så har jeg faktisk bare delt op med de to andre. Det vil jeg nok generelt bruge til at lave kartoffelporresuppe. Ellers på et tidspunkt kunne jeg også godt tænke mig at få lavet en tærte. Og så en masse kartofler. Jeg gør faktisk lidt det samme nogle gange med gulerod, fordi jeg køber til sådan en kilo. Men jeg synes generelt, der er ret mange, så jeg plejer faktisk også nogle gange at fryse nogle gulerødder ned. Det tænker vi også at bruge. Jeg tror faktisk også, at vi kan tage resten af den her. Jeg købte på et tidspunkt rimelig mange af de her, fordi de kostede 5 kroner, og der er ikke særlig meget tilbage. Den tager vi også. Så. Bum, bum, bum. Skal lidt af det hele, ikke? Jo, det er sikkert helt vildt varmt, tror jeg. Det tror jeg. Det er varmt lige. Det er bare så meget god smag, synes jeg. Ja, så varmt er det faktisk ikke. Nej, jeg tror det var meget varmt. Ja, jeg tror også faktisk ikke særlig varmt. Den smager meget god. Den kunne faktisk næsten godt have brugt lidt mere chili. Ja. Jeg troede, den ville være stærk, men det er den faktisk. Jeg tror ikke, at det bliver blandet sammen med alt det der. Så. Jo, men jeg putte faktisk også lidt chili ned i grøntsagerne. Nå, det smager meget godt. Den er faktisk meget smidig smag i forhold til, hvad jeg troede. Ja. Men super hurtigt er nemt at lave. Jamen også fordi det er en ret sådan hurtig måde bare at bruge de grøntsager, man har, og så lave nogle ris, og så bare... Ja. Very smart. You've been good today. Ja. Der er også is i fryseren. Det var altså rigtigt. Ja. Det kunne være, at de skulle have en is. Men jeg har jo to maver jo. En almindelig mave. Og en dessertmave. Nå, er de begge to fyldte lige nu? Men jeg synes, vi har fået tre gode måltider faktisk. Ja. Måmad var også god. Frokost var helt klart, det var så længe sted at lave. Ja, det tog faktisk lidt lang tid. Ja. Men, det var nogle gode dumplings. Mm-hmm. Det var virkelig godt. Rigtig godt. Ristpapir tror også, vi kan lave rigtig lækkert, hvis man gjorde det igen en anden gang. Så har man ligesom lært tricket lidt. Ja, jeg tror, at de skulle helt sikkert laves mindre. Ja, ikke lige så meget ind i, og så dobbelt ristpapir rundt. Dobbelt ristpapir, ja. Ja, fordi hvis det nu bare har været sådan lidt mindre i, og det har været dobbelt, så har det været sådan hapser. Det var også lidt det, jeg faktisk havde gjort, men så lige pludselig så kom jeg til at over. Altså, det tror jeg tror, fordi jeg synes faktisk, at ristpapir smører ret godt, når det bliver. Ja. Det giver lidt mere sådan... Det kan være sådan lidt ulækkert klisteret, synes jeg. Ja. Man bare får det ja, det er ikke så vildt med faktisk. Nej. Som man måske kan fornemme, så der er altså noget tid siden sidst. Jeg er altså alene i lejligheden nu. Jeg ved slet ikke, om jeg fik sagt det, men det er sådan, at det er søndag i dag. Så både min kæreste og jeg skal på arbejde i morgen. Og nogle gange er det bare rart sådan lige at have søndag aften for sig selv. Også fordi vi har været sammen hele weekenden, fordi vi har haft en masse arrangementer. Så har han kørt altså hjem her for sådan 2 timer siden. Og så har jeg faktisk bare siddet og redigeret lidt, fordi jeg ikke rigtig fået arbejdet, mens han har været her. Men jeg tænkte, at jeg lige skulle have en lille aftensnack, selvom jeg stadig er virkelig mæt. Jeg gemmer så nemlig lidt is hernede. Nogle Mars-is, nogle Snickers-is, og jeg tror faktisk også, der er noget astronaut. Men jeg har faktisk lyst til at få en sandwich-is. Jeg føler egentlig, det har været sådan en ret vellykket dag, fordi jeg har fået ryddet ud i 2 sådan store kød.
hvis man skal sige det sådan. Vi har fået ryddet ud af lidt brød og lidt grøntsager, og jeg synes egentlig, vi har fået lavet nogle lækre retter i forhold til, hvad jeg måske selv ville gøre, hvis jeg var alene. Så det har egentlig været en lidt hjælp, at han har været med, fordi han er lidt bedre end mig til sådan at lave mad. Men jeg kan også sige, det er også stadigvæk igen lidt nyere for mig at filme sammen med ham, så jeg har ikke filmet så meget sådan i løbet af dagen. Også fordi vi egentlig bare sådan, når kameraet har været slukket, har siddet og set serie, jeg har fået ryddet lidt op i køkkenet, han har arbejdet lidt på sin computer, og vi har ikke rigtig lavet noget sådan spændende. Så jeg tænkte egentlig bare, at jeg mere sådan ville fokusere på, hvad vi egentlig fik lavet ud af mad fra min fryser. Men jeg synes ærligt talt, at vores mormor var ret sådan stor. Vi stod ret længe herude i køkkenet, og vi brugte nærmest 2 timer på bare at lave frokost. Vi har snakket om det her med, når man sådan står længe og laver mad og smager lidt på tingene, så det er som om, når man skal have maden, så er man faktisk ikke særlig sulten. Så da vi skulle lave aftensmad, var jeg faktisk overhovedet ikke sulten. Vi smagte bare lige på det, og fik det selvfølgelig lavet for den her videos skyld. Men nu er der i hvert fald også mad til i morgen og nok også tirsdag. Så på den måde er det bare lækkert for mig, men jeg er stadig virkelig mæt. Men jeg tænkte ikke, at jeg skulle snydes for en lille dessert, nu når vi kun spiser mad fra min fryser. Jeg mangler cirka lige 10 minutters redigering færdig, så det kunne jeg godt tænke mig at forklare, fordi jeg vil faktisk rigtig godt have den her video op i morgen. Det er faktisk sådan, at jeg lige har siddet og redigeret den her video færdig, og det gik simpelthen op for mig, at jeg ikke har fået lavet en afslutning. Jeg burde faktisk undskylde for det her lortelys på forhånd. Kan man måske forstå, at jeg er træt af lyset i mit soveværelse? Så jeg tænkte altså lige, at jeg vil hoppe ind her et par dage efter og sige tusind tak, fordi jeg har set med den her video. Det betyder simpelthen så meget for mig. Også fordi, at jeg netop lige har lagt en blog op, hvor jeg snakker lidt om det her med, omkring at min kæreste er med i mine videoer. Så jeg håber virkelig bare, at I stadigvæk har nydt den. Jeg håber, I har det mega dejligt, hvis I kigger på mig lige nu og ser med til enden. Husk lige at gå ned og lægge den her emoji. Og så håber jeg bare allermest, at vi ses i min næste video. Hej hej!